Velkommen til byrådsmøde. Den første sag på dagsordenen er sag 487, likviditetsoversigt per ultimo 2. kvartal 2012. Kommunens likviditet indberettes kvartalsvis til Økonomi- og Erhvervsministeriet. Likviditetsopgørelsen er baseret på et gennemsnit af kommunens daglige likvide beholdninger over de seneste 12 måneder, og kravet er, at gennemsnitslikviditeten skal være positiv. Likviditetsopgørelsen viser, at den gennemsnitlige likvide beholdning fra 1. juli 2011 til 30. juni 2012 udgjorde 144,0 millioner kroner. I forhold til sidste opgørelse er der tale om en fremgang på 14,9 millioner kroner. Gennemsnitslikviditeten per indbygger var 3820 kroner ved udgangen af 2. kvartal. Likviditetsfremgangen skyldes blandt andet, at der i foråret er optaget 41 millioner kroner på lånerammen til finansiering af anlægsprojekter og efterregulering, og i anden halvår forventes likviditetsudviklingen at være relativt flad. Udviklingen på kort sigt er dog svært at forudsige helt præcis, da kassebolden kan påvirkes betydeligt af udsving i jordsalg og entreprenørernes fakturering af anlægsarbejde. På den lidt længere bane forventes likviditeten at falde i takt med, at de igangsatte anlægsprojekter gennemføres. Derudover forventes en negativ likviditetsvirkning på omkring 40 millioner kroner i alt, når Udbetaling Danmark fra foråret 2013 overtager udbetalingen af folkepension, førtidspension, boligstøtte og barsel, dagpenge og familieydelser. Det var ordene. Det er godkendt. Så er vi kommet til sag 490. Hvor er den her? Det er halvårsregnskab per 30. juni 2012. Økonomiforvaltning. Forvaltning har udarbejdet tredje budgetopfølgning og halvårsregnskab. Forvaltning forestår, at halvårsregnskab godkendes, at budgetopfølgning godkendes, og at der gives de bevillinger, og der er mange af dem, der er beskrevet i dagsordenen. Lige spæbe. Ja, der er en ordentlig stak af omposteringer, som vi skal tage stilling til nu her i dag. Og i den forbindelse, der har så været et par stykker, som at vi har lidt bemærkninger til. En del af det er jo så allerede afklaret. Det er blandt andet med hensyn til omklædningsfaciliteter ved Middelfart Stadion på 1 million kroner. Og i den forbindelse er det meget afgørende for os, at Vestre Skole, de er positivt indstillet på at flytte deres idrætsanlæg til stadion, og der er kommet i forbindelse med budget her for 2013 et meget, meget positivt tilbagemelding på, at det de er meget, meget indstillet på, så det er egentlig som det så skal være. En anden ting, som egentlig heller ikke har været endelig behandlet i fagudvalgene, det er spørgsmål om den her kunstgræsbane ved MGBK til 1 million kroner, hvor det er egentlig er meget afgørende for os, at det er samtlige klubber i kommunen, som får mulighed for at benytte de baner, eller den bane. Og det har vi så også fået tilsagn om, at det bliver indført i aftalen, at selvfølgelig kan de det. Så er der jo i øvrigt nogle meget store bevillinger, tillægsbevillinger. Blandt andet har vi ind på 5,7 millioner kroner til at lave en sti fra Kængstrup til Ejby. Vi må sige, at mange gange så er det nemmere og få sådan nogle ting ind i forbindelse med en almindelig opfølging, men med at få det ind i et ordinært budget. Det synes jeg, det er jo egentlig fantastisk, at vi på et budgetseminar lige pludselig kan finde 5,7 millioner kroner. Det er vi meget glade ved, selvfølgelig i forhold til den beslutning, og det vi lovede i forhold til Gældste Skole, når vi nu har flyttet 7. 8. og 9. klasserne til Ejby Skole. Så det er selvfølgelig også en god ting. Umiddelbart, når vi lige ser budgetopfølgningen, så kan man godt komme til at få lidt rynker i panden, fordi at man forventer et underskud her på godt 16 millioner kroner. Men i den forbindelse synes jeg egentlig ikke, det er så slemt, når vi ser på, hvad de egentlig består af, fordi en hel del og den væsentlige del af det drejer sig jo egentlig om de decentrale institutioners budgetter, som går ind og påvirker den her overførsel. Så samlet set, så er der et merforbrug på et par millioner kroner i forhold til det, som er udgangspunktet. Vi kan så også konstatere generelt, og det er jo egentlig rent samfundsmæssigt,
at den danske økonomi er jo under et voldsomt pres. Og det vil sige, at det der er problem lige i øjeblikket generelt i samfundet, det er, at der ikke er noget vækst. Folk de sparer op, det vil sige, at folk de holder på pengene. Og det vil sige, der hvor at man egentlig som udgangspunkt var inde og sige, at vi skulle have en kickstart af den økonomiske politik her i landet, den er jo ublevet. Vi er i en situation, hvor vi har en stigende arbejdsløshed i landet, og det kan vi næsten forvente, at det vil fortsætte i 2013. Så derfor er det i hvert fald vigtigt, at vi fortsat har kolossalt fokus på at holde de budgetter, der bliver lagt. Det er meget, meget vigtigt i den økonomiske situation, vi generelt er i. Så med de ord vil vi anbefale, at vi godkender budgettet eller resultatet her fra første halvår. Ja, jeg vil også hæfte mig ved, at det overordnet ser fornuftigt ud. Og jeg synes faktisk, at vi her får bekræftet noget, som vi kan være en lille smule stolte af her i Middelfart Byrådet sammen med direktionen. Nemlig det, at vi de sidste åringer har sådan lidt proaktivt foretaget nogle besparelsesrunder, som giver en god afsmittende virkning i det næstfølgende budgetår. Det har vist sig at være en rigtig, rigtig god model, når man skal til at sørge for at holde budgetterne, og de skal holdes. Det giver også en tro på, hvis ellers vi stadigvæk er meget omhyggelige med det her, at vi kan gentage succesen fra sidste år, hvor vi kunne notere et meget, meget stort overskud på det samlede regnskab. Og det er med til at hindre os i at komme i en situation, som i Langeland og Kerteminde og Hjørring og alle mulige andre steder, hvor man ikke fremrykket har sørget for at spare i tide. Den tradition mener jeg, at vi bør fortsætte her i Middelfart Byråd. Nu har vi gjort det et par år, og vi må for os at se også gøre os selv den tjeneste, og borgeren den tjeneste, at gøre lige så lidt senere. Det er da rigtigt nok, som Niels Bebe sagde, at der er et mere forbrug på anlæg, som så i skriften her er blevet foreslået, at de skal indgå i budget 2013. Men samtidig står der jo så også, at vi tager noget af det allerede nu her i 2012, og det er jo en rigtig, rigtig godt, at vi allerede nu kan lave noget af på det mere forbrug, vi har, så vi ikke står med det i 2013. Ja, altså det er jo, jeg tror vi alle sammen konstaterer, at euroen er under pres, og at den krise, som Europa befinder sig i, den løses ikke lige med det samme. Og dermed går det heller ikke så stærkt i Danmark. Og det er vigtigt, at vi udviser rettidig omhu. Og hvis vi skal udvise rettidig omhu, samtidig med, at vi skal udvikle kommunen, så tror jeg, at kulturen vil være sådan, at vi skal flytte nogle penge, og vi ikke skal være bange for at gøre det. Og derfor synes jeg, at det her halvårsregnskab, det viser egentlig taget, at der er nogle ting, som opstår som behov i løbet af et år. Det kan være kunstgræsbanen, og det kan være flytning i aktiviteter, det kan være cykelstier og alt muligt andet. Og sige, det vil vi, og hvis vi vil det, så må vi også helt finde pengene til det. Og det synes jeg egentlig, at det fornyende mod har vi vist her i 2012, og det fortsætter forhåbentlig også næste år. Så derfor så er det jo nok lidt mere, og det tror jeg også fremgik af det, som I sagde, at det er jo meget, meget tæt på nul. For det, som vi bruger, det er de decentrale enheder, der bruger det, som der var sparet op, og der var sparet store beløb op i 11, det vil de gerne til at bruge her i 12, fordi de var jo underlagt lidt styring i løbet af 11, for der var sanktionslovgivningen ind over, og nu er der jo plads til det. Så derfor synes jeg, det er jo rart, at nu kan vi ligesom holde den decentrale fane højt igen og sige, jamen så brug det, I har brug for. Og jeg tror også, det vi har snakket om, det er, at nogen, der har sagt, at de vil bruge det. Nu er der ikke nogen, der har sagt til os, at de vil spare noget op. Så selvom at det er sådan en opsparet miler, som indtaget viser det underskud der, så tror jeg indtaget, at det ikke bliver så stort. For når vi kommer hen til det, så er det jo ikke kun os, der viser ret til det omhu, så er det også vores medarbejdere, og så er det også vores ledere ude på institutioner. Så jeg tror indtaget, det, at vi kommer i mål med det, som vi gerne vil, et rigtig pænt regnskab 2012 også. Skal vi give de fornyende bevillinger? Det er hermed gjort. Så siger jeg tak for i dag, tak for jeres interesse for byrådets arbejde.